Fuck, man, der er ild. Hvor lang tid siden var det, du sagde det var, jeg var ude at købe? Det var fordi, I havde optaget før. Det er fucking sindssygt. Morten, du prøver at gå derover. Kan jeg vide, hvad der kunne have sket, hvor det brændte? Ja. Der er nok sket et eller andet, sådan det er gået i brand. Der sker vel ikke noget siden, hvis de ikke brænder over til tandlægehuset. Fuck, hvor sindssygt. Fuck det bare.